Okay, til det her forsøg, så skal vi bruge kaliumpermanganat, hvilket er det her herovre. Nogle tændstikker, en kolbe, uden noget i, men nu har vi lige prøvet at lave forsøg før. Og så skal vi bruge stearinlys, nogle pinde, og så skal vi bruge brint over ilte. Så nu går vi i gang. Og men vi skal selvfølgelig også bruge briller. Beskyttelsesbriller. Ja. Ja. Okay. Så det første man gør, det er, at man tager lidt, en halv teskefuld kaliumpermanganat og hælder det ned i den her. Sætter man det tilbage. Og så det man så gør, det er, man holder sig klar med sin ene pind hen over stearinlyset. Så hælder man en lille smule af det her brint over ilte ned. Så kommer der meget røg. Gør man pinden klar. Sætter man den ned. Man behøver ikke engang at holde den, man kan bare tage den ned. Og så bliver der så dannet en luftart. Og vi tror, det er oxygen. Og det kan man så også se på grund af, at flammen blusser op.